Verden. Virkelig et smukt sted, når man tænker over det. Men hvad er verden på vej til? Verden er på vej til en masse ting. Men hvad er den helt præcis på vej til? Der kunne ske det helt uventede, hvor vi alle kan dø på én gang. Eller der kan ske noget helt andet. Verden ændrer sig hele tiden, og det kan ikke undgås. Men måske kan vi hjælpe dem i levetiden. Menneskene kommer til at uddø en dag, og det kan stadig ikke undgås. Men vi skal sørge for, at vi er her i så lang tid som muligt. Det er her mig og Oliver kommer ind, hvor vi vil fortælle jer om en af mulighederne for verdens fremtid. Vi er Mito og Oliver, a.k.a. den bedste gruppe, a.k.a. Mito og Oliver, og det her, det er vores fremlæggelse.